Hold bare lige munden, Mine. Den er der. Yes. Hej alle sammen. Lige inden I ser, hvilken fisk jeg lige fik på krogen, så lige skal møde hende her. Kan du sige hej, Rosa? Det gider du ikke? Nej, okay. Det her, det er min yngste datter, Rosa. Jeg har jo en datter på lige knap 3 år, som hedder Lærke. Og det her, det er så Rosa. Og lad os lige snakke om videoens overskrift. Bliver det her min sidste video? Nej. Og så alligevel jo. Det blev i hvert fald den sidste fredagsvideo i noget tid. Der er sket rigtig meget det sidste lille års tid. Det her er en af tingene. At gå fra et barn til 2 børn, og så have 2 børn under 3 år. Det tager en lille smule tid. Samtidig med det, så er min YouTube-kanal her også vokset. Og det gør, at jeg har ekstra meget travlt på arbejde, fordi heldigvis der er rigtig mange af jer, der gerne vil booke mig til en tur. Jeg er jo naturvejleder, så det er jo super dejligt. Det holdt op med, at jeg er en mand med rigtig mange interesser, og jeg har svært ved at begrænse mig. Det gør bare, at det sidste i hvert fald halve år, der har jeg bare haft monster travlt. Og det skal ikke gå ud over de små, at far hele tiden skal ud og lave videoer. Så jeg har simpelthen ikke kunne følge med. Og mange af mine videoer har jeg ikke været sådan super tilfredse med, fordi det er blevet sådan lidt hurtigt lavet og lidt hurtigt redigeret. Så det skal ikke gå ud over hverken mine børn eller jer med, at kvaliteten af mine videoer de falder. Derfor så prøver jeg altså lige for en lille periode, måske længere, det ser vi lige, kan jeg skære ned til 1 video om ugen, mandagsvideoen. Og den skal så fremover, og det håber jeg virkelig, at vi kunne mærke at se, den skal bare blive bedre og bedre. Ikke også, Rosa? Nemlig ja. Så, og det håber jeg, I så vil støtte mig under, at ser mandagsvideoen, husk at give den en tommel op, og hvis I ikke allerede har gjort det, så husk lige at trykke på abonner-knappen. Det koster nemlig ikke noget, men det hjælper min kanal utrolig meget og giver mig det her drive, det kræver for at have en kanal, hvor man har lavet 620 eller andet videoer gennem lang tid. Men fedt, I kigger med, men nok snak. Jeg skal derinde her puttet. Det er sovetid. Og i mellemtiden, så kan I jo lige se, hvad var der for en fisk, jeg lige fik på krogen. Kig med. Så har jeg lige fået spottet på krabber nu her, efter at have gået rundt om søen et par gange. Så lige her, ikke andet end 4 meter fra kanten af, der står der 2 krabber. Jeg kan ikke se, om det er skildkrabber eller græskrabber, fordi de er kun sådan en tredjedel synlige mellem al det her vegetation her. Men jeg prøver altså lige at smide sådan et stykke brød ud, så godt jeg kan. Lige tæt på dem og håber på, at de vil tage den. Jeg har jo stadigvæk min første græskrabbe til gode i år. Og faktisk også min første skildkarpe. Men altså, skildkarpe har jeg mange steder, jeg kan fange. Blandt andet mit eget vandhul. Men græskarpe, der kender jeg ikke rigtig andre steder end her. Hvor det ligesom er uden for Pudentek, fordi jeg vil ikke fange dem i Pudentek, så det skal være ude i et frit vandhul. Og det her er altså en af mulighederne. Men der går vist ikke mere end 5 græskarper i denne her kæmpe store sø. Så det er ikke så let, men det skal prøves. Og så, den har den næsten ind i munden. Lidt mere. Den har den bare lige i munden, Mine. Den er der! Yes! Den er der! Så spørger den så, hvad det er, hvis jeg får den ind. Om det er skil, eller om det er græskrabbe. Så skal vi lige have den fejlet færdig først. Og der er simpelthen så meget grøde hernede. Øj, det kunne være så fedt, hvis det lykkes. Jeg tror, det er græsseren. Kom så. Det er ikke græsseren, det tror jeg, det er. Den fighter nemlig næsten ikke. Og det gør græsser ikke ret meget. Kom så. Jeg tror, den er godt frodig. Det er en græsser. Det er en god græsser. Hvorfor dør jeg net med dig? Nej, går det nu. Kom nu. Ja, den er der. Den er der. Ja, mand! Åh!
Yes, mand. Sådan. Første barseldag, så lykkes det. Rosa, hun står og sover deroppe. Og så lykkes det. Efter en, hvad, 3 kvarters kamp. Yes. Sådan, mand. Yes. Ej, den er stor, mand. Det er altså en rigtig god en, den her, altså. Sådan, min første græskarpe her i 2024. Yes, mand. Og det her, det er art nummer 46 i år. Prøv lige at se den her, mand. Mega fedt, at det lykkedes, mand. Og så på første forsøg her med at gå og dabbe med brød, der flyder i overfladen her. Mega fedt, mand. Og så en rigtig fin eksemplar. Den er omkring 4 kilo. 3,5-4 kilo. Jeg tror, 3,5 måske. Men mega fedt, mand. Yes, mand. I ser lige den sidste gang, så kommer hun ud. Prøv at se. Den her mærkelige mund her. Og krogen sad bare perfekt. Så den var aldrig røget nogen steder. Ja, tak. Som I kan se, så er den altså bare klar til at komme ud nu. Jeg har lige lagt og sundet sig her lige en 5 minutters tid. Så får den sit frihed. Sådan. Ja, tak. Sådan, mand. Mega fedt. Jeg er totalt optur over det her. Lige siden jeg startede det her artsræs med at nå de 50 forskellige fiskere i Danmark, så har jeg hele tiden gået og tænkt, at når undertegnet går på barsel her fra i dag af, så vil jeg påbegynde jagten på græskarpe hernede i det lokale bypark, hvor der er en sø, hvor der går måske en håndfuld græskarper og lidt skæl og spejlkarper. Jeg har hele tiden gået og tænkt, jeg venter, fordi det er en perfekt fisk at gå efter, når ligesom min datter, hun står og sover. Og jeg fik afleveret min ældste datter Lærke ved dagplejen i dag. Hun skulle lige have et par timer der. Og så gik jeg herned, gik et par runder rundt om søen. Og spottede så 2 karper, der stod her. Jeg kunne se, hvorfor nogen det var. Smed lidt brød ud. De ville ingenting. Gik rundt nogle flere gange sammen med min datter Rosa. Men jeg så ikke andre karper. Tænkte, nå, okay. Over for puttet Rosa, hun står lige her ved en hytte i hendes barnevogn. Og så gik jeg herned og fandt dem igen. Og smed brød ud flere gange ud tæt på dem. De ville ingenting. Så begyndte det, som om de blev lidt forstyrret af det. Så begyndte det at suge lidt rundt. Og så smed jeg en ud, og så kom der en græskarp flydende. Lad os svømme lige hen. Og så tog den den. Størrelse 4 krog. Fisket med brød på overfladen. Det der, man kalder adabbe. Første forsøg. Første lur. Ja tak, mand. Mega fedt. Kryds ved græskarpe. 46 arter i Danmark i år. Prøv den frie vildbane. Jeg mangler kun 4. Og vi er kun i starten af august måned. Jeg tror, det er 5. august i dag. Ja tak. Det er godt. Så er jeg Rosa på den puttet, og I så lige, at jeg fik min første græskarpe for i år. Art nummer 46. Men hov, så er der omkring 10 arter, jeg ikke har set endnu. Yes, det er fordi, ja, I ved ikke, jeg har også endnu en gang været i Nordjylland og fisket arter sammen med nogle andre artsfiskere. Plus, jeg har været i Silkeborg og fisket efter arter sammen med Frank Fisker. De 2 videoer, de kommer snart. Jeg gemmer lidt dem endnu, så der er omkring 10 arter, jeg ikke har set, jeg har fanget. Så græskarpen var altså nummer 46. Men den her fisketur med græskarpen var også bevis på, at nogle gange, selvom man ikke har ret lang tid, så kan man godt komme ud og få en fed fiskeoplevelse. I det her tilfælde, der tog jeg simpelthen ned til den lokale bypark. Jeg tænkte, jeg vil lige prøve at fiske en time halvanden, mens min datter hun står og sover. Det lykkedes. Jeg fik min græskarpe. Mega fedt, mand. Især fordi jeg er simpelthen planlagt i så længe, at når jeg vil gå på barsel, så vil jeg simpelthen ned og se, om jeg kan få en græskarpe dernede, for det er sådan en lille hyggetur. Og det er nemlig tit sådan nogle hyggeture, jeg lige klemmer ind lige for tiden. Og her forleden aften, der fiskede mig og min gode kammerat Peter over mit eget vandhul. Der er sket ikke lige så meget, som vi håbede på. Men jeg fik dog fanget lidt, som jeg synes, I kan se. I kan lige se den første her. Så kommer jeg på stolen der. Så er den første der. Ja tak! Ui! Ui, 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 ui! Haha! Åh, hvor fint. Oh, kan du tage nettet, Peter, lige til mig? Ja, det er god. Ja, tak. Prøv lige at se her, mand. En super flot sølvkarusse her, mand. Er du sindssyg, mand. Og man kan jo se, at det ikke er en karpe, for der er ikke nogen skægtråde. Ah, man altså. What? Prøv lige at se.
Mega flot, mand. Ja, en super flot sølvkaruse og art nummer 47 i hus, fanget i mit eget vandhul. Mega fedt. Så fik jeg en art mere. Jeg vil gerne lige vise jer over for mit vandhul. Den kommer her. Hov, prøv lige at se min stang. Oh, jeg siger den ikke noget. Ah, der er fisk. Ja, tak. Jeg tænkte dig lige, det var utroligt. Hvad har vi? Ja, det ved jeg ikke lige helt nu, for jeg skulle lige have styr på stangen her lige. Jeg tror, det er støren. Den kommer her nu. Nej. Det er en lille skældkarpe. Ja, tak. Ja tak. Skal jeg gøre noget lidt? Yes. Sådan! Yeah. Den er fin. Og det er art nummer 48 i år. Ja! Ej, den er fin. Skal I se her. Varpe har en super flot skildkarpe her for eget vandhul. Den her flotte røde hale her, mand. Wow! Tæske lækkert, mand. En super fin skildkarpe, og så skete der ikke ret meget andet den aften der. Vi havde håbet, at vi kunne lave en video, hvor vi sådan dystede mod hinanden, men vi fangede ikke ret meget, så det var den beskrottet. Men jeg synes alligevel, I lige skulle se den her sølvkaruse og min skildkarpe. Og skildkarpen var min art nummer 48 i år. Jeg har kun to fra at nå de her 50 arter, som var mit mål. Ja. Jeg ved ikke, hvor I sidder og tænker, hey, var dit mål ikke at fange de her 50 arter, som er dit kortspil, naturnørd? Jo, det var det. Mit første mål i år var at fange de her 50 fiskarter, som er i mit kortspil. Jeg har vist jer det her før. Hvis ikke I har set det før, så skal I se et billede af det her. Det består kort sagt af 50 forskellige arter, fiskarter i Danmark, man kan fange. Og jeg vil så prøve at have fanget de her 50 arter i år. Jeg fandt ret hurtigt ud af, at nogle af de arter, jeg havde valgt, var rimelig svære. For eksempel helt monstersvære. Så jeg lavede mig selv et nyt mål, som jeg synes var næsten lige så godt. Det var at fange minimum 50 forskellige fiskarter i år. På den frie vildbane. Og hey, jeg er på 48. Det når jeg i hvert fald. Jeg håber virkelig, jeg når at få en laks. Jeg prøvede i går aftes, men uden held. Men det er også tid til, at vi skal kigge på alle jeres fangster fra juli måned. Og hold fast, I har fanget mange, mand. For første gang nogensinde, så har vi en måned med mere end 100 fangster. Nemlig 103 fangster, I har fanget. Og en af jer skal vi jo have fundet en. Vi skal have fundet en vinder af en af jer, og vi skal se fangsterne lige her om lidt. Men først skal vi se, hvad vi kan vinde, eller hvad vinderen vinder denne her gang. Og præmien er jo endnu en gang sponsoreret af Korsholm, den her store jagt, fiskeri og outdoor-butik, der ligger oppe i Skjern. Tusind tak for endnu en god præmie. Og jeg tænkte, hvad skulle vi have denne her gang? Nu har vi haft nogle forskellige grej og sådan lidt. Så jeg tænker, nogle gange, så mangler man bare noget at opbevare sit grej i, og noget at sidde i. Eller sidde på, hedder det mere. Og hvis vi nu kombinerer det, så får vi denne her. En super fed rygsækstol, som altså lige kan bruges som en rygsæk. Man kan sidde på den, man kan have sit fiskegrej med eller madpakken. Den er, eller en af jer ved altså, denne her stol. Og lad os så kigge på jeres fangster. Læn jer tilbage, fordi der er mange. Vi starter ud med en rigtig flot karpe her, som Thomas har fanget. Så har vi Pelle her med en hornfisk. Pelle han har sørme også fanget en torsk, sådan. Og han har også fanget en villing. Og Pelle har også fanget en havkaruse. Hold da fast. Og en skalle, han er bare aktiv. Og han har også fanget en solaborre, Pelle. Sådan. Så har Peter fanget en aborre. Og Pelle, han har også fanget en karusse. Han har også fanget en hork. Sådan, mand. Så har Victor fanget en flot gede. Og Thomas har fanget en mørksej. Så har Leo fanget en regnløje. Jeppe, han har fanget en suder. Først var det et billede af ham, og så kommer suderen her. Så har Anders fanget en laks, sådan. Så har vi Charlie med en havkaruse. Vi har Valdemar med en ulk. Vi har August med en rudskalle. Og Karl med en rudskalle. Karl har også fanget en suder. Og August har fanget en skalle. Og Osvald har fanget en rudskalle. Og en aborre, sådan. Og Manfred har fanget en rudskalle her, ser det ud til. Og så har han også fanget en aborre, sådan. Så har Leo fanget en super fed sandart. Og Jens har fanget en laks, sådan. Mathias har fanget en gede.
og en abbor. Og Charlie her, han har fanget en ål. Fedt, mand. Og Maja her med en stor regnbue. Maja, hun har også fanget en hornfisk. Og så har Malte fanget en abbor. Og en hornfisk. Og så har Pelle som også fanget en rimpe. Stærkt. Og Kasper her, han har fanget en karpe. Og en skælle. Og så har han også fanget en tude op, Kasper. Og så har Thomas fanget en havkarose. Og Leo, han har fanget makraller. 3 stykker, kan jeg se. Og Tina, hun har fanget en ål. Stærkt. Og Tina, hun har fanget en nipikket hundestejl. Hun har også fanget en skalle. Hun har sørme også fanget en makral. Og en fjæsing. Hun har været aktiv også der. Og hun har også fanget en strømskalle. Og Tina har også fået en torsk. Og en mørksej. Og en lupe. Ja, hun er artsfisker. Og hun har også fanget en savgylde, så hun har fanget mange arter. Og en havkarose. Så har vi Agnes med en flot regnbåde, sådan. Vi har Axel med en hornfisk. Og Axel med en rigtig grov skældkarpe, stærkt mand. Axel har også en regnbåde her. Og så har vi en abbor her også til Axel. Og en skalle. Og så har vi Pelle med en trepikket hundestejl. Emil her med en skalle, ser det ud til. Lasse her med en skalle, stærkt. Og Lasse også med en abbor. Så har vi Lauke med en regnbåde, stærkt. Og Birk her med en abbor. Birk har også fanget makrel. Bertram har fanget abbor. Og han har selvfølgelig også fanget en makrel. Og så har han også fanget en rudskalle, sådan Bertram. Og han har også fanget en skalle. Så har vi Nelly med en abbor, sådan. Vi har Tyra med en sandart, fedt mand. Og en rigtig flot arbor her til Tyra. Og en rigtig fin gede også til hende. Så har Daniel fanget en arbor. Og så har han også fået en stor sandart. Så har Thomas han har fanget en rødspætte, ser det ud til. Og han har også fanget en makrel. Og Johan har fanget en makrel. Og så har Charlie fanget en skruppe. Og Charlie har fanget en makrel. Og en sandkutling, sådan. Så har Michael, han er også artsfisker, fanget en villing. Han har også fanget en savgylde. Og rødspætter. Og sørm også har Michael fanget en regnløje. Og en suder. Og en grundling. Hold det fast. Og Michael har sørm også fanget en rimle. Og en makrel. Sikkert flere. Og så har han også fået en torsk. Og sørm om ikke også, Michael har fanget en grov, lange, fedt mand. Og en strømskalle til Michael. Så har Lauke fanget en skruppe. Og Michael har fanget hork. Og Michael har sørm også fået en havbars. Og Manfred med en hornfisk. Og Bertram med en havkarose. Og Birk med en havkarose. Og Deng Bang med en skalle, sådan. Og han har også fået en rudskalle. Og Søren, som også er artsfisker, har fanget en lupe. Han har fået en brasen. En græskarpe. Og den sidste på den omgang har Søren fanget en ål. Ja, lige præcis. Der var rigtig mange fangster. Godt gået alle sammen. Og igen, jeg har skrevet alle numrene ind her på Spin the Wheel. Jeg orkede simpelthen ikke at skrive 103 navne ind. Det tog alt for lang tid. Så jeg trykker på Tap the Spin. Er I klar? 1, 2, 3. Vi kører, vi kører, vi kører, vi kører. Hvem vinder? Hvem vinder? Hvor nummer vinder? Kom så, kom så, kom så, kom så, kom så, kom så! Hvem vinder rygsækstolen over for Korsholm af? Lad os se. Hvem bliver det? Nummer 44. Hvem er nummer 44? 2 sekunder. Det blev Tina med den her makrel her. Det kunne godt svare sig, Tina, at fange så mange arter i en måned. Godt gået, mand. Og til alle andre, også super godt gået, mand. Men ja, det blev en af de her hardcore artsfiskere, der vandt denne her månedskonkurrence her. Men vi er i gang med august måned nu her, så ud og fang en masse arter. Husk bare, man må kun deltage med én art én gang om året. Så har man først deltaget med en skalle i nogle af de andre måneder, eller i en af de andre måneder, så må man ikke fange den igen. Og bruge én art per år. Sådan er det. Så I må ud og fange nogle nye arter. Og som sagt, så er jeg jo på 48 arter. Jeg er i mål inden længe. Og ja, jeg har 2 super fede fisketure, jeg ikke kan vise jer endnu. De skal nok snart komme. Og så håber jeg på, at I kan bære over med mig, at vi for en stund
skipper fredagsvideoen for at gøre mandagsvideoerne endnu federe og vildere og meget bedre. Og det håber I vil sætte pris på, og så håber jeg selvfølgelig også, at I gør sådan her. Vi ses. Gør det fantastisk, og knæk og bræk alle sammen. Hej.